om det var trommestikker. Der har jeg. En køle. Vend de to fingre der. Og den anden kommer ind der. Og så kan jeg ved hjælp af pegefinger og tommeltot kontrollere den sådan her. Og den ser sådan ud. Jeg har puttet en ekstra køle ind rundt her. Og så har jeg fundet ud af, at hvis man så bruger pegefingeren, så kan man flytte den inderste køle. Og så den der tredje, jeg ved, den midterfinger, den kan så lige hive den tilbage igen. De to yderste fingre, de kan kontrollere den yderste. Så tommel fra pegefingeren, de klarer den midterste. Så nu giver vi nogle andre.